For at fjerne adgangskoden, når man logger on på Windows, så skal man gå ned i venstre hjørne og højreklik på Windows-ikonet og vælge Run eller Kør, alt efter hvad sprog den er på. Uanset, så skal man her i boksen skrive NETPLWIZ og trykke OK eller Enter. Det åbner dialogboksen til User Accounts og marker den account, som er din, altså administratorens, hvis det er den, du logger på med, og fjerne fluebenet i her Users must enter username og klik Apply, og så skal du skrive din kode. Det skriver jeg lige ind. Jeg har nemlig ikke gjort det her endnu på min egen, men det gør jeg nu. Og OK. Og ja, så